Vi besøger nu Sønderborg Bryghus ud i Nybøl, og jeg har en del spørgsmål til indehaveren. Det første, vi starter med, som vi plejer, det er, hvad er dit navn? Finn Christiansen, og jeg bosætter i Hong Kong i dag. Ja. Hvad er din funktion i dag? Jamen, jeg er CEO ved DelphiTech i Hong Kong, og det har været de sidste 20 år. Over 20 år. Og det der firma, hvad, kan du beskrive det en lille smule, hvad det omhandler? Jamen, DelphiTech blev startet i 92 af nogle venner, og så har vi udviklet os inden for elektronik. Og i dag laver vi underleverandørarbejde i elektronik, og det er vi beskæftiget 140 mand. Det er jo et ret stort firma, så. Skal vi lige vende lidt tilbage til, hvor lang tid tilbage vendte du til hvad hedder Hongkong? Jamen altså, jeg har været derude i over 20 år, og nu overvejer vi at flytte tilbage til Europa. Det skal nok ske inden for den nærmeste fremtid. Altså det vil sige inden for et år eller to. Ja. Men hvor fik du ideen til pludselig at tage til Hongkong? Der opstår et eller andet meget kort i hvert fald. Jo, men altså, vi startede et firma, som arbejder inden for elektronik, og det er lige mit kerneområde, jeg arbejder med i mange år. Og så må man jo nok indrømme, at kineserne er svære at styre. Så valgte jeg at tage derude, og ville i grunden godt blive det et par år. Men det endte som jeg blev over 20, og det trives jeg godt med. Men det er sådan lidt, man stiger derude, og i 90'erne var det sådan til outsourcing. Mm. Det var den helt store overskrift dengang. Alle sammen skulle ud. Yeah. Og det var vi nok lige med på den bølge der. At, yeah. Og måske endda lidt på forkant. At vi, hvad er din erfaring så efter de der flere end 20 år? Der, kan der trækkes noget tilbage? Er det muligt og så stadigvæk at få noget økonomi ud af det? Ja, om at trække sig tilbage er altid et spørgsmål om, hvilken kostpris man har, hvad man kan tåle. Så jeg vil sige, at kineserne kan man ikke slå. Altså at producere i Fjernøsten, og jeg vil bare påstå, at bedst kvalitet får man også i Fjernøsten ja. I dag. Så hvis man har en produktion i Danmark og i Kina, så er det en god løsning? Ja. Absolut da. Ja. Altså, vi har kun, når vi producerer for i Danmark, og vi producerer for ude i Fjernøsten. Ja. Jeg synes lige, vi skal gå ind og se lidt. Det er jo blevet din hobby, så vidt jeg forstår. Jamen altså, det skal selvfølgelig udvikle sig. Men jeg starter som et lille bryggeri. Jeg starter med det her som en hobby, for det man skal først finde den øl, man nu har tænkt sig at fremstille. Og det tager tid. Mm. Men du har researchet lidt før, har du ikke? Jamen det har jeg. Altså ideen til at starte op inden for bryggeri, mikrobryggeri, den er helt tilbage fra 2001-2002. Der lavede de første research omkring det her, fordi ideen den kommer fra USA. Og kom stille og roligt begyndte det her i Europa. Mm. Og dengang der fattede interesse for det. Og lavede noget feasibility-studier og lidt forskelligt, hvad det skulle til. Men det blev aldrig rigtigt til at etablere bryggeriet. Og det er Sønderborg Eksportbryggeri, og det eksisterede jo indtil midt i 60'erne, okay. Da det blev overtaget af Albani, ja. Og så lukkede det her i Sønderborg. Og de her to bukkede det her på, men dem har jeg så prøvet at arbejde videre med, ja. Så man ikke kunne implementere i et logo. Og det er så det, jeg arbejder med lige nu, ja. Og vi er ikke færdige endnu. Men så har I en etiket. Sønderjysk. Ja, det her etiket. Prøv lige at holde den helt rolig. Ja. Sønderjysk øl. Ja. Det andet er sgu da fint. Det er så til lysøl. Jamen det er så det, vi arbejder med lige nu. Om vi kan få det hen. Den er flot, synes jeg. Den er selvfølgelig ikke færdig endnu. Nej, nej. Men det er det, vi arbejder på. Ja. Og så skal der en mørk kant om, hvis det er til mørk øl. Det kunne tænkes. Det var et forslag. Det kunne tænkes. Og hvad er det så for en, den der? Det er selve bryghuset. Det er selve bryghuset, som I har i øjeblikket, ja. Ja, det er altså det, hvad jeg har her. Ja, netop. Det kalder jeg så bryghuset. Ja.
fordi hvis man skal i stor produktion eller større produktion, så er det her anlæg ikke stort nok. Nej. Så det er kun til at lave øltyper. Ja. På det her eksperimentere. Ja, ja. Og så må vi jo håbe, at du rammer plet med nogen af dem, så vi kan få udvidet. Ja, det håber jeg sandt. Så vi får nogle flere arbejdspladser her i området også. Ja, yes. Altså det er der mængde, det skal blive lidt større. Jo. Det tegner godt, det der. Ja, så det er også ved at være på plads. Ja. Ja. Ja, men vi arbejder på det. Yes. Vi har sat os for i vinter her, så skal vi have lavet alle de logoer, vi skal have det hele plads med etikettering. Ja. Og alt det der, flaskerne og de godkendelser, det nu skal til. Og det er sådan flere ting, vi skal lave sig i løbet af vinteren. Og det er vel noget, der tager lidt tid, når det er myndighederne? Jamen, det ved jeg så ikke lige nu. Nå. Men vi regner med, at vi har sat op det på plads, når vi inviterer dem. Skal vi lige meget kort se de nogle af de produkter, du bruger til ølbrygningen? Ja, altså øl består jo af meget få ting. Og det er vand, og så er det malt. Det er det her, som man kan få i forskellige brændte, forskellige ting, afhængig af den øltype, man vil lave. Ja. Så det er forskellige. Hvor køber du det der hen? Er det noget specielt noget? Jamen det her, den her kommer fra Østrig. Ja. Det gør den næsten, så kører jeg fra Tyskland, for det er Tyskland, de har lidt større båndbredde i de forskellige sorter, man bruger til de forskellige øltyper. Så det er en speciel blanding, der giver en bestemt smag, den der? Ja. Den her, den er meget enkel. Det er en pilsnermalt. Okay, ja. Det er meget enkelt. Og så, hvad kommer du så i? Og så for holdbarhedens skyld, og smagen, som vi mænd godt kan lide, at den får en bitter smag, øllen. Så skal vi have humle i. Humlen den giver den her bittersmag i, afhængig af hvor meget man sætter til, og hvad det er for nogle typer. Ja. Der findes også snart hen mod 100 forskellige humle, man kan bruge i dag. Amerikanerne har vist ligesom retningen, at det findes altså mere end bare de fem standard typer. Afhænger det lidt af, hvorhen i verden de blev dyrket? Ja, det gør det. Og mineraler i jorden? Ja, men ligesom det gør det, men det er, og tyskerne har i mange år sat retningen og sagt, at det her det skal bruges til de forskellige typer øl. Og nu her amerikanerne, som er kommet på banen de sidste 20 år med mikrobryggerier, de er kommet med gamle typer og nye typer af humle, som giver forskellige smag til øl. Okay. Det er sådan lidt udvidelse. Ja, det er ret spændende. Det at lave øl. Ja. Så resultatet er man lige så spændt på. Ja, det er man. Altså, i dag er det jo mangfoldighed. Yep. Når I nu laver sådan en ølproduktion, hvor starter I så hen? Det starter i den her. Det er selve kogkart. Og i kogkart, der starter jeg med at fylde den op med vand. Og så putte malten i. Og når det så står her, så skal det gennemløbe forskellige temperaturtrin. Når det er overstået, så skal jeg sige malten fra igen. Det er korn og alt det der, det skal ud i øllet igen. Så det gør vi så i den næste derovre, der siger jeg så malten fra igen. Den der, ja. Kornen er fra igen. Ja. Og så får jeg selve urten. Urten skal så pumpes tilbage igen i den her. Og så skal det koge, og det skal koge en time til halvanden, hvor jeg så tilsætter humlen under kogeprocessen. Det var en af de grønne, vi så derude. Ja, det var en af de grønne. Der tilsætter jeg begge typer. Det var to typer, jeg bruger i dag. Jeg laver en lys øl i dag, så bruger jeg to typer humle. De skal tilsættes under selve kogeprocessen. Når kogeprocessen er overstået, så skal det siges fra igen, humlen. Så skal det igen over i den anden her år, for at blive siget fra. Den næste er en virpol. Og i virpolen, der kan man sige de der partikler fra. Det er sådan næste lem der. Når det så er siget fra det år, det er bundfældet sig, så skal jeg have det pumpet over i gærtanken. Okay. Og den står lige bag os. Ja. Det er sådan her. Det er så gærtanken. Og den skal vi meget ren. Nu skal vi se arbejde med alkohol og sådan noget for at holde alt sterilt. Ja. Alt ren. Og det er nu skal vi passe på bakterier og alt muligt andet indflydelse, som kommer ud fra. Så her er det renlighed. Og når jeg så i aften tilsætter gæren,
Jamen, så skal det stå en 6-8 dage. Så kommer det på lagertank. Det er jo så de tanker, der står herovre. Ja, så de tanker, der står hvor der er display på det hele. Det er display på, det er temperaturstyring. Det er temperatur. Ja, det er temperaturstyring, når øl bliver pumpet herovre. Ja. Og jeg skal heller ikke gerne have, at den får optaget mere ilt. Nu har den dannet alkohol. Ja. Nu skal vi have dannet CO2. Så skal den ikke optage mere ilt. Nej. Så kører jeg med CO2, fortrykker tankene, pumper det over i tanken, og nu skal det stå i 6-8 uger på den tank her. Ja. Og hvad så med de to sidste tanke der? De to her, ja. Der er det øl på. Okay. Det her, som står i den første tank her. Med 1,7 grader. Ja, 1,7 grader. Ja. Det er faktisk den samme, som er ved at brygge i dag. Nå, okay. Bare med små ændringer. Ja. Men det er en lys øl. Så og det er den, jeg prøver at skabe en lys øl, som jeg vil have den. Og er ved at finpuste den. Ja, ja, det kan man godt se. Det tager jo lidt tid. Jamen, uha, det er jo mange muligheder. Ja. Man kan være jæge alt i at brygge øl. Og den første hen, eller den sidste hen, der er det en mørk øl, okay. Som er lavet i sommers. Ja. Og i grunden er klar til aftapning her i oktober. Hvad mad kan du producere på sådan en produktion, du laver her på de tanke? Altså, det er godt og vel færdigbrygget, det er cirka 160 liter, okay. Som kommer på flask. Ja. Så det giver 400 et eller andet flaske. Det er jo meget fint, jo. Ja. Til ens husbehov. Ja. Det er umærket. Det lyder godt, ja. Ja, det. I Sønderborg er man meget ops på at CO2-reducere. Det er så et andet projekt, du har i Nødbrug. Ja, men det er så et nyt projekt, der lige er ved at starte op. Det er fordi, vi er ved at renovere huset, så der sætter vi et nyt varmesystem ind. Det man kalder et hybridsystem. Vi har solceller på taget. Og for at få det til at gå op i en højere enhed, så er vi at udvikle en ny styring. Sådan at vi kan få energiforbruget ned på det lavest mulige. Ja. Og optimere driften på grund af solceller, solfanger, alt det der, så man kan kombinere alle energikilder i et system. Ja. Det er da et spændende projekt. Ja. Så du er en rigtig iværksætter på området også. Jamen altså, man har nogle idéer, de opstår jo tit af mit eget behov. Ja. Og sådan lidt rundt omkring. Det sætter jeg så i værk, hvis jeg synes, det kan give. Men der er også mange, der er startet i kælderen. Og nogen i hønsehus som Danfoss. Jamen altså, det der med at producere selv og sådan noget, det er, jeg har prøvet det en gang. Ja. At starte firma op. Og det er voldsomt svært. Ja. Og jeg synes så, det gør man kun en gang.